Det som vi skal nu, det er, at vi skal udvide en formel for, hvordan man finder resonansfrekvensen for et åbent rør. Og den formel, vi gerne vil ud med at have, det er den, som står hernede, nederst på papiret, som siger, at resonansfrekvensen, den er lige med n ganget med f1. Og det vi starter med at have heroppe, det er en formel, der siger, at lambda, som jeg tegner her, måske ikke så pænt, lambda n, som er bølgelængden af partialtonen, den er lige med lydens hastighed, som er v lyd, over fn, som er resonansfrekvensen. Og vi starter med at have den formel heroppe. Og det vi så kan gøre med den, det er, at vi kan indsætte den i en ligning, som vi kender for rørets længde. Og hvis vi så sætter de her to ligninger sammen, så får vi altså sådan, at det siger, at længden af røret, det er lige med partialtonen gange med en halv gange lydens hastighed over resonansfrekvensen. Sådan der. Det vi så kan gøre herfra, det er, at vi kan omforme den her formel. Altså vi kan simpelthen forenkle den. Og det vi gør, det er, at vi omskriver den, så vi får resonansfrekvensen til at stå isoleret her. Og den bliver så altså lige med, at det er partialtonen, der skal ganges med stadigvæk lydens hastighed. Men så har vi altså fået rykket den her halve ned under brøkstregen, så der står 2 gange L. Så det er altså den formel, vi får nu. Og så ved at sætte partialtonens værdi lige med 1, altså n lige med 1, så får vi altså følgende formel derudfra. Og det er altså så, at f1, det må være lige med v lyd over 2 gange L. Og det er altså også fordi, at hvis du ganger noget med 1, så bliver det jo ligesom det samme. Så derfor kan man lige så godt slette 1-tallet. Og det vi så kan slutte af med at konkludere, det er, at vi altså kan sætte det her ind i en formel, som hedder, at resonansfrekvensen, den må være lige med n gange med lydens hastighed over 2 længde. Og så kan vi altså se, at der er den her sammenhæng mellem resonansfrekvenserne, som hedder, at, som der står hernede, at Fn er altså lige med n gange F1. Og det var så for et åbent rør. Nu vil jeg så gøre det samme for et halvåbent rør, hvor den formel, jeg gerne vil ende med at udlede, det er den her, der hedder, at resonansfrekvensen, den er lige med 2 gange partialtonen minus 1 i parentes gange med F1. Og måden vi starter det her ud med at gøre, det er, at vi har en formel, som hedder, at L, som er længden af det her halvåbne rør, den er altså lige med partialtonen gange en halv gange lambda, som er bølgelængden, minus en fjerdedel gange lambda. Ja. Og så vil jeg egentlig at bruge de ganske simple regneregler. Så kan vi forenkle den her formel, så den kommer til at se sådan her ud. Nemlig at længden, den er lige med 2 gange partialtonen minus 1 i parentes, ganget med lambda n, som er partialtonens bølgelængde, over delta. Sådan der. Så har vi altså forenklet den, så vi har her. Og det vi så gør nu, det er, at jeg har skrevet en formel herude, som vi altså indsætter imellem resonansfrekvensen og rørets længde, altså den her formel, som vi allerede har her. Der indsætter vi altså det, som jeg har skrevet herude, og så får vi følgende. Og det er nemlig, at længden, den bliver lige med 2 gange n minus 1 i parentes, ganget med v lyd over 4 gange resonansfrekvensen. Sådan der. Det her, det kan vi så omforme til en ligning, der hedder, at resonansfrekvensen, som vi har her, Fn, altså det vil sige, at vi flytter
Vi isolerer Sn i den ligning, som vi har heroppe, fordi det er den, vi gerne vil ende ud med at kunne finde via en forenklet formel. Og den bliver så altså lige med stadigvæk den her parentes, som hedder 2 gange n minus 1. Og så ganger vi den så altså bare med det helt samme, bare hvor v lyd stadigvæk heroppe, men så har vi altså bare nu længden nedenunder stregen i stedet for fn, så vi altså fået isoleret fn. Ved så at sætte n lige med 1, så får vi altså grundtonens frekvens, og det kan vi så gøre på den her måde, så vi siger f1, det bliver altså lige med v lyd, og så får vi altså forenklet den her formel markant, så det bliver v lyd lige med 4 gange med længden. Og når vi så har fået det, så kan vi altså se den her sammenhæng, som hedder, at det er en sammenhæng mellem partialtonen og partialtonernes frekvens, og dermed så kan vi altså se, at det ender med, at det må være resonansfrekvensen, som må være lige med 2 gange partialtonen minus 1 i parentes, altså den regner man ud først her, og til sidst så ganger man altså den med frekvens 1, altså partialtone 1. Og det var så min udledning af et halvåbent rør.